Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi normalt Fortnite igen. Fordi ja, ny sæson. Jeg spillede noget crazy i går, men jeg har mest lyst til at spille det normalt her for det sidste. Jeg blev rigtig glad for det der Wix Bounty, men jeg synes bare, det er rigtig irriterende at spille på grund af det der respawn, man har. Fordi at man respawner med det samme. Du kan jo nok drikke et chok chok, før et hele hold kan være i hovedet på dig igen, efter du nakker dem. Det er lidt irriterende. Men jeg spillede det normale duo, som er Nufi i dag. Og det var egentlig meget hyggeligt. Vi fik et par wins, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvor mange helt præcis. Men det får jeg nogle clips af her. Men inden, selvfølgelig, både køn ind i itemshoppen, så I sørger med dejlige. Og husk også lige, der er rigtig mange, der ser med, som ikke er subscribet. Der er også mange, der ser med, som selvfølgelig ikke har en bruger ind på YouTube. Det er så okay. Men hvis I har en bruger, og I ser med regelmæssigt, så tryk lige subscribe. Så er I dejlige. Prøv at give ned under. Åh, oh, der er to her hos mig. En nok her. De løber bare. Åh, oh, nej, de løber ikke bare. Kom indenfor. Lægger en grus med ovenpå. Der kommer nogen. En low. Rigtig low. Der er 4 skud tilbage. Han er nok. Der er 8. Okay, jeg har sådan her, der jeg kan se. Jeg har en shotgun herude. Åh, oh, fuck. Jeg volunteer. Jeg tribute. jo, ind i det junk. Der er en tag. Bitch. Get out of my way. Ovenover. Ja. Og gået herned. Ja. Wait, jeg faldt ned og så... Han er skørt. Han er laseret. Jeg har 2 minisider. Det lyder dejligt. Det lyder simpelthen dejligt. Det lyder dejligt. Med dem herovre. Jeg var en sniper king i det game, jeg har spillet i dag. Uha. Ja. Jeg har ikke haft en sniper hele dagen, tror jeg. Jeg har ikke spillet så mange games, men jeg har ikke set nogen. Er det så med hunting rifle, eller bare det hele? Det er med det hele. Åh, nej. Det er med bue, og det er med heavy, og det er det hele. Ui. What? Det er selvfølgelig ret uheldigt. Get laser? Clutch, kønne. Jeg har en drumgun ved et hoved her. En er nok. Der rammer ingenting. Der er nok en kønne. Ja, han er ikke med skjold. Det lyder nemt, kønne. Hit it! Oh, hit it! Øj, så regner det bare. It's raining loot. Hallelujah! Oh shit. Gå en bue til mig her. Var det... Der er noget, der blev rebootet. Ja. Det er nede i vores. En oh knocked. Var det bue? Ja, det var en bue. Nice. Hans ven han er stadig med. De er close på mig. Hello. Get snipped. Ej, jeg blev nødt. Ej. Misser du også? Ja. Jeg har de der. De går lidt især. Rammer den noget, den der? Den main gjorde han, men han er gået væk fra den igen. Skaldet den ene. En her har en, der lever. Er han oppe i osten på dig? Ja, han er nok. Og den sidste her kommer op til dig? Bøfter de. Jeg har nogle skud. Oh my. Ja. Okay, det er en high ground warrior, ham der. Ja, han kan op. Oh shit, han er her for mig. Oh fuck. Body in and... Nice. Han står i skjold. Buddies. Uish. Vældig snyk. Jeg kommer op til dig. Kan du lige komme herned i boksen? Thank you. Og vågen på det røde. Are you fucking kidding me? Ej, de smadrede trappen. Nej. Det er salt. Liv, død og salt. I forning lavede jeg en dealer med en anden. Ja. Det lyder spændende. Det gør jeg ikke mere. Nej, du har ikke hørt den sang før? Nej. I forning
Lad jer en tissemandelere. Det gør jeg aldrig mere. Det har jeg aldrig hørt. What? Jeg hører ikke så meget musik. Det der, det er jo heller ikke musik. Nej, men det er sådan... memes. Ja, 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 ja. Du kan ikke ramme hende her. Nej, nice, skønne. Det kunne hun ikke. Du får mini, sin ben. De er begge to. Den ene er oven på broken, den anden er nede i broken. Jeg har et launch pad, hvis jeg bare skal launch over på dem der. Skal vi gøre det? Ja, lad os gøre det. YOLO. YOLO. Han er low. Jeg kan ikke se ham. Nå. Han vender ud i tanken, tror jeg. Eller hvad? Nej, han er her nu. Jeg faldt ned. Åh, nice. To mand på vej. Det fandt jeg ud af. Okay. Begge to mig. Ja, den ene nok. Jeg tror, der lå. Nice. Og han går for mig. Nej, han er ikke død endnu. Fuck, det var en scuffed fight. Det må man kan sige. Ja, det var meget scuffed, faktisk. Jeg headshotter. Der kommer nok. En mere. Ja, den ene nok. Han lander lidt ude bagved. Han er laser, han er laser. Ja, jeg vil ud og loote ham her. Quick edits. Nej, jeg kan ikke snakke dansk. Hvad skulle du til at sige? Quick edits, og så sagde jeg quick hvad et eller andet. Jeg ventede bare til, at jeg kunne se, at du havde fuld HP. Nå, ja. Der tager jeg en for holdet der. Vældig stærkt. Godt taget for holdet nu, Fie. Jeg løb bare ned og lige i hovedet på dem, og så tænkte jeg, så må køerne komme og clean op. Lige ved siden af os, køerne. For helvede. Jeg har launchpad mere. Vi skal væk. Ja, så er jeg launchpad her. Whee! Og så brug den her til at komme endnu mere længere væk. Åh, ja. Jeg kunne ikke se den måler, mand. Welcome. Hvad? Han hopper. Jeg lader ham bare komme ind i min boks. Så du klarer med shotgun. Nå, jamen hvad lavede han? Hvorfor? Jeg ved heller ikke lige, hvad han tænkte. Han var alene? Ja. Yeah. Virkelig low. Han er virkelig low. Bjørnen er low. Der er to bjørn. Han nok. Nej, han kommer her med mig. Han er også en bjørn. Han er bare en lille bjørn. Og pink bjørn. Han er nede ved dig. Et eller andet sted. Jeg hører ham løbe rundt. Ja. Jeg skal lige hurtigt spise noget. Han har ikke meget skjold. Han er død. Nice. Uch, der er en sløb, du kan tage her. Jeg ved, du er fuld. Ja. Ellers så tager jeg den, så kan du tage et bål. Eller sådan noget. Nej, der er to. Okay, nej mig. En til hver. Så fornemt. Der kunne du godt bare lige have spillet good boy-kortet der, Kønne. Men det... Lige... Jamen, jeg tænkte, vi kunne... Det kunne jeg måske godt have gjort. En heavy sniper, yeet. What? Han har stadig skørt ham den ene. Ham med sniperen. Ja. Ham der under. Ham, der er en der under os. Ja, okay. Den anden er heller ikke skørt. Han er en heavy sniper dog. Han er rigtig low. Han har 20 HP ham den ene. Oh, fuck. Ja, den ene har 20. Der kommer noget. Den ene har 20 HP. Nice. Det er selvfølgelig uheldig timing. Jeg er rigtig dårlig forbindelse på Discord, lyder til. Jeg kan fint høre dig. Okay. Jeg kan bare høre dig. Giv her en af den her med mig. Åh, ja, jeg kan se ham. Åh. Oh. Det er ikke yderligere god, han er. Han er nok. Han er med på den nede i jorden. Han er low. Der er 1 HP. Hit it! Boom! Det er faktisk... Det er fint, en lille win her. Og nu kan du... Nu? Ja, det kan jeg godt. Du blev kun knocked. Jeg ved ikke, hvor mange gange. Et par gange. Et par gange. Det kan måske godt lige tælles på en hånd, hvis man er heldig. Min box. Ja, nu hakker du rigtig meget igen. Har du dårlig internet eller sådan noget? Nej, okay. No. Du har ikke kørt over de netkabler eller andet heller? Nej, heller ikke. Okay. Det er lidt spændende. Jeg kan sådan høre nogle enkelte ord af, hvad du siger nogle gange.
Jeg kunne heller ikke se dem. Nå, der er jo en. Ja, det er i. Selvfølgelig, heldig. Han står og, han står og kigger ind i døren. For helvede. Oh my god. Han kønner. Men han er døde, men det er med, de er stinks, så jeg kan ikke rigtig gøre noget. Hvad hedder ham her? Ui. Ui, hold da, hold da op. Hold da helt magle. Oh shit. En af gangen, kønne. En af gangen, en af gangen. Hold, de skyder mig ned. Oh fuck. Fuck, de var lort. De skød sig ind på hinanden. Jeg skulle også bare tage en af gangen. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Det dummeste, man kan gøre, det er at begynde at skyde på begge to. Hvordan skadede de dig ikke mere? Åh, for helvede. Jeg kan ikke skyde til det her. Han gittede sig væk, tror jeg. Ja, han, lige, han er nede til højre. Ja, der er to mand. Du skal også kun bruge en til hver kønne. Nej, ikke hvis de er fuld liv. Så kan du bruge to til hver kønne. Han drum gun. Men det er selvfølgelig en sniper, det skal vi huske. Så der. Galt. Oh, to til hver. Det var faktisk kun den ene til den ene af dem også. Ja. Der er lige sådan en der til mig. Og så oh, kan vi være efter. Klotchminister kønne. Ui, I like that. Der er 6 kills allerede, what the fuck? Ja, der er nogen heroppe. Her, du kan få et sniper ind. Ej, han røver sig. Han er ikke safe der endnu. Koner. Ja, det er nogle gamers det her. Ja, det. Åh, helt nok. Ja, han er low. Han er så low, han er finisher. Wow. Åh, oh, vi finisher ikke. Det var jeg. Kan du heal mig? Nice. Sygt. Men hvor fanden blev han så ven af? Jeg ved ikke. Faldt han ned, eller hvad? Der er nogen, der pusher ham med en RPG, okay. I kæmper om at få rebootet. Det er jo faktisk third party opportunity, det her. Fint nok. Første og anden forfølger også. You go, girl. Ja, vi skal have dig med. Jeg har med på gen. Altså, jeg ved ikke, hvorfor han bliver ved med det der. Han fik tømme mig. Fuck, han fik sådan en stær, så jeg ikke kunne komme ud. Han stikker bare af. Han gik ikke meget lige. Jeg kan ikke engang se, hvor han fløj hen. Ui, så på sniper, jeg sniper ham i luft. Det var så tæt på. Efter ham kødte. Han lå. Nice. Han nåede lige at skalle mig ind. Jeg tror, det er dig, der er low. Han er low. Nok. 2 sekunder, så er der. Øster bare. Vi har ikke set hans mail, eller? Nope. Hun er med mig. Hun er med mig. Lige hernede. Han er en bot. Hvad fanden er han? Han sad under trappen. Okay. Godt sted at sidde. Mhm. Der er ikke meget liv. Okay, nice. Jeg kunne ikke se, hvad det var på lang afstand. Så prøv. Nå, smart. Det var sådan smed før, ikke? Ej, jeg prøver lige at spørge mig lidt til ny. Åh, der er en der hos dig. Han er nok. Han Svend. Men made show et eller andet sted. Først ham bare. Han er jo i strømmen, tror jeg. Den havde ramt, tror jeg faktisk. Tror du faktisk, at den havde ramt? Jeg tror faktisk, den havde. Han har en rift. Vi bare kan bruge, hvis det er. Bare skabes i næste zone. Ja. Vi kan lige se, hvad han gør, altså vi bare rift. Han ikke, han lad os bare gemme os sådan rundt omkring. Sådan, og se, om han kommer og tager sit... Nå ja, jeg er rigtig. Jeg ved ikke, vi er. Jeg kan ikke bygge her, selvfølgelig. Han har lige taget kortet. Hvordan er det 23 på den afstand? Det er ikke det. Jeg kunne bygge en væg, fordi der var lige oven den reef på en vente. Nå, vores plan virkede. Oh, fuck. What? Han er bag... Ah, han er bag mig. Can't. You got this, kid. Mange er der. Der er to, ikke? Ja. Og der er en stopper og holder i bånd. Åh,
Åh, oh, fuck. Han har en stormgun under mig. Han har en stormgun under mig. Han ramte alle skud. Jeg bare kastet ned ind. Han stak af før. Den der vil jeg gerne have. Det er hende der, hvor ja, man kastede den der. Det var mig, der havde den. Er hende? Ja. Okay, hun har fundet meget healing i det. Ja, forfra. Ja! Og så er der flere mennesker her. Jeg er ikke i match det her. Hvordan er jeg død? Hvordan er jeg død? Nej. Jeg havde ikke match til sidst. Lige så jeg kan skud. Der er han. Han er low. Han er død. Uish. Det var simpelthen... Han valgte ikke at tage busken på? Nej, det kunne han ikke. Han lige har fundet den måske. Jamen, hans mate var jo død, kan man sige. Hvorfor? Det er selvfølgelig rigtigt. What? Hvad sker der for græsset her? Hvad så? Der bare, det er helt vildt grønt, det er sådan lysegrønt det ene sted, bare mørkgrønt. Og det er sådan lige... Nå, det, ja, det er simpelthen, jeg kan også se. Jeg prøvede at slå det sådan, om der var et eller andet hemmeligt under. Nå, er det ikke bare fordi jeg har været... Var det ikke terrasse oven? Nej, det var der ikke engang. Nej. Mærkeligt. Det var bare her, hvor hegnet var, men det er mærkeligt, at det ikke er samme farve, som det er udenpå. Ja, det giver faktisk ingen mening. Der er nogen heroppe sydvest. Oppe ved vindtunnelen, stationen der. Jeg har haft en enkelt gang. Det er en nok. Nej, han har på mig. Han er over mig. Jeg går bare lidt ned. Nå, bare kom med. Jeg er med heroppe. Nå. Hvor er du hen? Der. Oh fuck. Jeg ramte den der dumme tunnel der. Høster han? Høster også hans ven. Hvis jeg kan finde ham. Helt der. Du burde være mega low. Ja, han også. Ja. Åh, hvor er det irriterende! Det er selvfølgelig unlock. Jeg ramte lige sådan en vindtunnel på vej ned. Han er med mig, men dumme gør ham mere. Altså, jeg har redeployet også det. Vi skal over til de andre. Fuck, helvede. Nej, fuck. Okay, jeg skød bare i blinden ham der, tror jeg. For helvede. Ja, lad mig i øst. Oh, shit, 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 shit. Ja, jeg er død. Fuck, der er mange mennesker her i salg. Da fuck. Nå, pæk ikke så mate, der er folk her. Okay. Jeg bliver lige ved dig lidt. Ja, tak. Jeg tager også en AK. Wish. Jeg har noget andet til. Bare kom lidt over af. Så er op. Ja, nu. Der er nogen oppe i den der. Jeg kigger lidt ind i marken og ser om jeg kan finde noget chest eller andet. Lille han rammer mig fanden. What? Og vi skal vente på, at I kommer hen til os. Ja, vi kommer nok til at sidde og være sådan lidt nogle rotter her. Og impulser sig ud, smart. Faktisk meget god taktik. Rammer mig ikke. De kunne ramme. Jeg har 6 impulser. Her hygger vi jo. Ja. Vi skal bare bruge den som en mur her. Der er nogen lige derovre. Ja, jeg siger. Jeg tror, han prøvede at respawn. The rudder. Oh shit. Hvor er der stadig impulser, som jeg? Øster lige ham herovre. Jeg er lige her. Ja. Han har ramt derinde. Alle skjoldet. Der er en over vest. Det var bare en spray. Han død over vest. Og der er kun ham inde i marken. Nu er det også der sker noget. Jeg er lige her. Han død. Hey! Nice. Jeg lader seriøst bare den der. Jeg holdt i bund, og så sprayede jeg bare sådan rundt omkring. At vi vinder det lort der. Yes, I like it. Det er en helt rigtig måde at spille på. Mhm. Det er Fortnite sæson 1, det der. Ja.
Hallo, han nok. Den anden, han headshotet derfra. Han er jo kyllemand, ja. Han er low. Hvad? Det var han da. Han var fucking low. Ja. Jeg havde bare fyret et helt magasin i hovedet. Nå. På den måde. Jeg tænker, hvad var det low? Det er egentlig bare laseret. Fodboldskærm. Jeg sniger mig bag på dem. Åh. Oh. Nok. Stadig en. Han er low, han er i min boks. Han er ikke low, han er low. Uish. Ej, er den nye? Ja, jeg er også den nye, den vil jeg gerne lide. Han er ramt, eller hvad? Ja, han er ramt meget. Han er også, jeg ja. Er også ramt meget. Han er nok den ene. Han er også ramt, han er ikke med at skøre den. Han død. Og så, jamen, så fuck, det første, der er nogen, der lander videre. Hun lander på stallen om nord. Han er død. Nice. Jeg giver ham 103. Ja. Yeah. Jeg bliver skudt. Jeg bliver læst. Har... Den ene er død. Den anden død. Jeg skadede også ham 130 i hovedet, ham der. Han har en fuld liv. Jeg har ikke en. Nå. Jeg har en. Nice. Uish, der er en død her. Hello. Oh fuck, der er en helt fra det helt andet hold. Okay, der er to hold i mit by. What? Det lyder dejligt. Det lyder simpelthen dejligt. Hvis vi spiller som fisehullet, som fisehullet, vinder vi VM-pullet. Det lyder dejligt. Okay. Det er Jedi bare. Har du ikke hørt ham? Nope. Jeg hører ikke meget musik. Det er jo heller ikke du. Meme songs, sorry. Jeg hører ikke så mange meme songs. Smadrer fucking kisten. Oh shit. Ready? Kan du, ja, sæt. Bare sæt. Oh, jeg kan ikke sætte det her. For helvede. Godt lavet nu, Fi. Okay, jeg er død. Åh, han har set mig, okay. For helvede, ja, det er det også. Ja, men jeg håber, du lever. Nej, jeg tror sgu ikke, vi kommer ham her. En shotgun, den går ondt. Det kan jeg lige komme over til. Og så bliver skudt på siden også. Kenneth, du lever. Ja, kom ned op. Den må stå og skyder mig i ryggen også. Jeg... Vi går rundt her. Er det hovedet ham? Nice. Nej, det var ikke ham. Hans mate kommer nu, tror jeg. Ja. Er den ryg? Det er den ryg. Oh, jo. Fuck. Okay. Oh. Det var faktisk lige før, at han havde skudt på dig én gang, og ikke havde dræbt dig. Ja. Så skulle du bare stikke den. Ja, true. Jeg tror faktisk, at min væg der var bagved, så jeg tænkte, jeg skulle få smadret den. Og det kunne jeg køre, han gjorde, og så tænkte jeg, nej, det var unlucky. Hvor er hans venner? Kønne, du skal bare nå at pille mig. Pille ved mig. Jeg er ikke mat. Det er du heldig sted. Det er rigtig heldig. Jeg ved ikke, hvor han er, hans ven. Han, det er ikke hans ven. Alt under kontrol, Luffy. Somehow. Ved ikke, hvor han er? Han er herovre sydøst. Ja, jeg kan se ham. Disker ham. Han har... Stadig skjold. Der er en nok. Mjelle! Fuck, de er meget liv. Du har ham. Nemt. De er meget liv. Nope. Han er stadig skjort, han død. Okay, godt. Yeah. Au, da fuck. Neeeemt. Sæt dig ned. Yes. I like it in my booty. Ui. Oh, der er en her, der er en her. En ved dig? Ja. Hvor vi kommer op? Ja, okay. Vi bliver nok bare skudt af de andre, så. Han er død nu. Nej, det er han ikke. Han burde være død. Han er så low. Så han skal snittes. Og derovre. Jamen, de andre står bare og kigger på sig. Fuck. Ja, jeg kommer. Det også. Det skal også bare snittes. For helvede. Ej, oh my god. Virkelig. Var det ham? Det må det være. Ja, han skal også snittes, ham der. De var begge to pisse low. Den anden død. Sådan der.
Han nokker ham inden han brugte den. Han har fået Razor, tror jeg. Han nokker igen. Der er en trap herinde. Han trap, han trap. Hun kan bål op på EO'et. Der er en fan, kommer herovre. Han fan kommer her, han er en, der lever. Nej! Han er død. De glæder nemlig på. Jeg blev sniped. Hvor fanden fra? Jeg ved ikke, hvorfra. Fuck. Hvorfor kan jeg ikke bygge der? Fordi du er flet på den der bane derfra. Wow, okay. Hjælp mig lidt mere. Han er død også. Jeg kan ikke have ham med, men han døde også. Jeg tror, der er et hold eller noget med mig. Der er en lama ved hovedet der. Den tager jeg lige. Åh, oh, no scope. Kæmpe, nice. Han drum gun. Damn, hvor jeg ikke vinder med en SMG. Hvor er det broken? Han er her med mig. Oh. Men der er også ikke. Ja, nice. Han er ramt for skjold. Han er lige ved dig. Bag dig, bag dig, man. Nice. Jeg tror, min han blev synlig. Han er low. Og fuck han. Ingen nok. Men han er ikke mere skjold, dreng. Han er helt oppe. Helt oppe, ja. Jeg tror, han kom ned her. Gør han også. Jeg er bare one shot. Er han nede på jorden? Ja. Det er farligt sted at begynde at hele det der, mate. Det er sygt. Det er... Ja. Sygt nok at begynde at hele. Okay, der er bare sådan en neon basketballkur. Det passer overhovedet ikke ind. Nej. Jeg bliver ved med at smadre. Fucking hell. Det er bare en dårlig vane. Jeg kan bare... jeg kan godt lide det. Føler sig så magtfuldt, om man går og smadrer alt. Ja. Laver du herværk? Kun i Fortnite. Der gør jeg det så også meget. Ja. Jeg kan godt lide. Nede under. Nej, han bøjer op. Han har mistet alt skjold, han ved. Ja, han har stadig skjold. Han er low. Nice. Stadig ude i zonen og kæmper. Ja. Ja, jeg tror ikke kæmper mere, jeg tror de er på vej. Lige der på kanten, ja, kom her. Ja, de er inde nu. En, der er en død insta. Den ene, jeg ved ikke om der er en fra et andet hold også. Der var en, der er en. Der er flere her nu, der er flere nu. Nej, det har han. Oh, der lader en kønne. Det var jeg. Hey, han low, han nok den en. Jeg viser rigtig meget med sniper lige nu. Den anden, han står dernede der. Det var ikke, jeg jumper ham. Fuck ham. Okay, jeg kommer. Zonen kommer lige om lidt. Ja, han er dårlig. Nice. Kæmpe third party. I like it. En low. Skyder til dig. Han low ham der, nice. Oh, bam! Han er død. Jeg har stadig ikke lige vendt mig til fire raiden på den her. Ej. Det var, ja, jeg tror, jeg skyder lidt til dig på et tidspunkt, og så... Det var også, jeg havde ikke også samme skin. Jeg havde været begge to meget farverige. Ja, ej, han havde den skin på. Han havde en sådan juleskin på. Kom lige med et big shield til mig, det kunne være lækkert. Holy fuck, du har bygget. Jamen, jeg vil tænke, jeg bliver overhældig af jer der. Jesus, man. Ja, men man mangler jo ikke match, så der ligger 800 stykker træ her, jeg kunne samle op. Og skal jeg lige tage den heavy sniperen der? Det kan du godt. Så kan vi lige lave double heavy sniper. Ui, de små frække. Det er seriøst det mest OP nogensinde. Ja, det kan jeg godt. Se, nu har jeg fuld træ igen. Jeg brugte 500 træ på det der. Men der lagde en masse. Der lagde en masse? Der lagde simpelthen... Der lå en masse, undskyld. Ja, prøv, jeg kan stadig ikke finde ud af det. Okay, der er to tilbage. Han er inde i den lille hytte der. Han er inde i hytten. Skal vi skyde dem? Det kan jeg jo. Han er død. Var det ikke den der? Nå. Han var alene. Åh, han var dernede. Og jeg skød efter en anden hytte. Og han den anden er ved Mega Mall. Han er død. Oi, Sniper King Nufi. Nemt. Så sidder I bare her. Lige tager dem ind en gang. Ej. Vi ser engang, at den hinanden skyder. No. Nå, det er den hytte. Nå. En med Mega Mall. Dunk.